Sådan. Her er der kom spire i den der makroplan, der her majbet, ved at komme spire og ved at komme rør på. Det kæmmer jeg til. Så sagde jeg, vente. Lette, så sagde jeg, det tog 8 år at kigge på dig. Når den kommer spire her til, så sætter den via. Nu går jeg ud. Så lukker jeg lige døren. Derovre i min sovehul. Så sætter den herovre til. Ned i porten. Og så prøv at se, hvad der så her. Hennes mangoplante. Den her Majbrit. Det er meget sjovt. Så går vi bare ind igen. Så dernede der. Det er en fodbad, der giver bobbebad med lys om. Og massage og bobbebad uden lys. Det er rigtig dejlig bobbebad, jeg har. Så stopper vi filmen her. Det var min Valtertons køb. Med dine hovedpude dernede. Der. Mine plakater.